Halt an die Ferrari? Dann der alte gier der siebten Chance. Ja, hi! Synd for dem, for i denne uge er der ekstra bonus på 500.000. Bare til at slappe af for. Romantik og eventyr lørdag aften. Musketeers. There are six of them and we are only three. No. Four. You're not one of us. Men her er D'Artagnan store chance for at blive musketeer. Og bagefter endnu en dejlig film om dronning Victorias venskab med en simpel skorte. Et venskab, der gav hende livsmodet tilbage, men chokerede nationen. For friendship. En lørdag aften i venskabets tegn. Det er en for alle, og alle for en, når musketeerne rider ud kl. 20. Og 21.50, dramaet om dronning Victorias kærlighed. Bæk på fredag. Han var bare 24 år. Sysslar inte du med mord? Just nu med mordet på min son. Du stannar här och det är en order! Bäck, Hvide nætter. Fredag klokken 22 på TV2. Det er lidt af et enestående eksempel, at vi har samlet de tre deltagere i et studie i dag, fordi de er nemlig berejste herre. Til lands 1.000. Til vands 600. I luften til 800. Torsdag aften må tre repræsentanter fra rejsebranchen for en gang skyld overlade guidejobbet til en vis Lasse Rimmer. Ja, jeg er rejselederen i aften, men med lidt mindre sangria end de rejseledere, jeg står på i tidens løb. Elal. Hvad er Elal? Hvad er en landsvale? Godt kommet igen. Nu kører det. Sommer Jeopardy. Torsdag kl. 20 på TV2.